på. Kom ind. Jeg kan bare ikke huske, hvor man går ind. Så er vi lige hurtigt tilbage. Ja. Efter Magnus lukket. Ja, altså, han er lidt ond ved mig. Han er så irriterende lige nu. Ja, det her, det er en Carlos. Jeg ved sgu ikke, hvordan vi skal. Magnus, lad være med at være så irriterende nu, okay? Det er meningen, vi skal hygge os. Okay, vi prøver lige noget igen. Åh, oh, sådan der. Ah. Okay, man. Godt. Jeg går og hopper. Ja, ja. Nej! Lars Vader, lad dig være med at græde. Nå ja, det kan du ikke. Jeg kan ikke finde det gode hus, der er virkelig irriterende. Der. Hvad? Hey, døde du lige? Nej. Op. Nå, det var Car Wash. Hvor er den henne? Det er grå. Ja, hvor er den? Hva? Det kommer ikke så underligt nu. Der er et eller andet der. Hvad er det? Skyder. Ej, det er en skyderklub. Det er ikke noget med et hus. Irriterende. Jeg kunne engang huske, hvor det var, det jeg havde spillet. Nu kan jeg slet ikke huske det. Men det er jo vores, altså, eller det er jo den her, hvor vi jo er her. Ja. Magnus. Jeg kan sgu ikke finde. Men det er jo meningen, vi skal lave noget sammen. Lad det være med at leve. Er han smule i dag? Det ved jeg ikke. I think he got a problem. Åh! Oh. Hvad er det der overhovedet? Det ligner noget spejlende. Der står Fairground White. Altså, Fairground White. Oscar? Ligesom Ride on Dirt Bike. Jeg spørger lige min storebror. Nej, det er til et skib, det der. Det er Oscar? Kom med. Hov. Er det okay, vi også laver en video, hvor vi hopper? Ja. Kan du ikke lige finde mit hus? Jeg ved sgu ikke, hvordan. Det er fordi, jeg ikke huske engang, da jeg havde det, men nu kan jeg ikke spille det mere. Det er fordi, jeg havde spillet engang. Så du har ikke noget hus. Hvor er det? Du har ikke noget hus. Det plejer man. Hvorfor? Om mig har ikke købt det. Er det fordi, han er online? Oscar. Oh, that's why he don't have a house. Jo. Du har ikke købt noget hus. Vi må spørge. Skal vi så ikke spørge op til et hus? Det har vi da gjort. Hvordan kan jeg så have min knallert og Oscar? Hvad? Hvad? Det er på grund af at... At hvad? Hvad har du gjort? Hvad har du gjort? Jeg har ikke gjort noget. Hvad har du lavet? Hvad? Det er en anden person. Ej, kan du huske, hvad der fik dem der penge? Hvad? Kan du huske, hvad der fik dem der penge? Penge? I spillet, mener han. Ja, altså ham der person. Ham der gav dig penge fra himlen af. Det er der, der faldt ned, og så du tog det. Kan du huske det? Ja. Det kan være, du bare købte en masse andet for det. Ham, Rockstar, ikke? Altså dem, der har lavet GTA, de har puttet en ny ting i PS3. Det gør sådan, at du ikke, hvad hedder det, hvis du nu har fået penge af en modder. Modder? Ja, sådan, det er det, du gjorde. Du ved, mods, man kan købe mods og sådan. Det fik du ikke, ja. Så efter du fik penge af ham, så har Rockstar gjort sådan, at du kom helt ned til level 1. Og du er tættere omkring, jeg ved ikke. Har vi en knallert? Jeg vil gerne prøve at købe knallert, så har vi en spil. Hvor kan du få alle dine penge? Så du har mistet alle dine penge? Har vi en knallert? I love scooters! Alle dine busvigter og alle dine levels og ved ikke hvad. That's really annoying. Why? Hvorfor laver de om på det? Du skal lave en helt ny bror, Victor. Jeg ved hvorfor de laver om på det. Nå, nu laver vi lige en video, hvor vi er ude, og vi hopper på trampolin. Jonathan, vi går lige ud og hopper på trampolin, okay? Nå ja. Ja, vi skal ud og hoppe på trampolin. Ja. Vi findes lige nu.